Hvordan var det at spille på børnefestivalen? Det var for fedt. Hvad synes du, Emil? Jeg synes, det var for fedt. Det var hyggeligt. Det var fedt. Hyggeligt. Folk var glade, og det var varmere, end jeg troede. Det må jeg sige. Meget varmt. Det var meget varmt. Ja, ja. Hvad synes I om afstanden? Hvad synes du? Der var der i hvert fald en respektabel afstand mellem os og publikum. Jeg synes, det er godt at se, at folk herude er gode til at overholde retningslinjerne for corona. Men samtidig være gode til at skabe en god stemning. Det er en svær balancegang, synes vi. 10 ud af 10. Ja. Hvordan kommer I på jeres sange? Det er meget, meget forskelligt. For eksempel Stadig Dum opstod ved, at vi skulle have en ven i studiet. Men han kunne ikke komme den dag, fordi han skulle læse. Og så tror jeg, en af os sagde, selvom han læser mange bøger, så er han stadig rigtig dum. Godt dig. Så sagde jeg, at jeg synes, det var en dårlig dag. Og det var det ikke. Ja, det var det ikke. Der tog jeg så fejl. Ja. Men det kan være mange måder. Det kan også være, at vi sidder og laver et lille snobrød, og så lige pludselig så den måde, så den undersiden bliver brændt, så tænker man, hey, solskin bag sky. Bum. Der er mange. Det kan gå alle veje og ingen vej. Hvor stammer jeres navn fra? Hvordan fandt I på, at I skulle hedde Fares Rum? Første gang jeg hørte Fares Rum, det var en en ven vi har, som også rappede før i tiden, som hedder MC Skytten, som sagde Fares Rum ude i en lejlighed i Lyngby. Og så gik der et par år, og så blev vi til Fares Rum. Hvorfor er det så Fares Rum? Hvordan kan det være? Hænger det sammen med noget? Vi kommer over fra Farum. Det gør vi. Ja. Det er sådan en lille ordspil. Også for mig. Ja. Hvor er du fra? Aarhus. Nej. Aarhum lød ikke så godt. Farsrum. Eller Aarhum. Eller Aarhusrum. Eller Farhus. Ja. Farshus burde det måske hvis den havde været. Så havde det været færre. Men det hed jo Farsrum før. Jeg kom så ellers havde det været Farhus. Så jeg er glad for, at det endte som det endte. Ja. Skide godt. Det er vi alle sammen. Er der et bonusspørgsmål? Er der ekstra spørgsmål? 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 Ekst